Hej så alle sammen. Velkommen til en video. I dag skal vi prøve og lege med de her gamle Kevin Vega'er. Kevin Vega D9, tror jeg det hedder. Man sælger dem ikke mere, og skal alligevel ikke bruge dem til noget. Så skal jeg sælge dem. Jeg ved ikke, om der er nogen, der gider købe dem. Det virker i hvert fald fint nok. Så vi skal prøve. Og så jeg tager dem, og vi skal prøve at ødelægge dem med bas. Skal vi bare se, fordi det er nemlig den, der går stykker. Så vi tager sådan en sang med rigtig meget bas i. Så skal vi have den der. Skal vi se, vi tager Little John med Throw It Up. Lige der. Skål, jeg får den. Spiller det i hvert fald. Er I klar? Det er sjovt, mand. Okay, vi tager en til sang. Ja, jeg har nogle idéer med i fokus, mand. Okay, nu skal vi have, hvad kan vi tage? Vi kan tage, hvad med den der Bass I Love You? Bass Tronics? Eller vi kan også tage The Bass Will Destroy You. Så har vi den der gode gamle Bass I Love You. Så vi har flere. Nå, håber du har nyt videoen. Og sådan en lille spontan en. Nu er det bare totalt. Fuck, det gik jo faktisk ikke så slemt nu. Men I må have det godt, så vi ses igen. Hej hej.